ditti tutta ti torna. Nei, hvor er det mærkeligt, når det er regn, bliver man våd. Ja, det må du vist regne med. Man tørrer, når det bliver solskin. Man skal bare tørre tørre. Det er noget mærkeligt noget. Når jeg står op om morgenen, hvad trækker jeg så? Dit vejr. Jeg har en stærkasse. Hvad er der i den? En stær. Ja. Og hvis vi går ud og solder, hvad ligger der så? Et hus. Ja, nej. Nej, hvor er det mærkeligt, man kan blive helt konfus. Åh, oh, nej. Ja, hvad er der nu med dig? Hvor er det mærkeligt. Der er altid vand ved en strand. Den er jo mægtig, mand. En skov er smækfuld af træer. Ja, kan man forstå det? Det overgår min forstand. Det tror jeg gerne. Når jeg står op af sengen, hvad tager jeg så på? Dit tøj. Yeah. Og hvis jeg har trang til rygning, hvad må jeg så tage? En smøg. Rigtigt. Når man taler til en høne, hvad får man til svar? Et kluk. Ja, nej. Nej, hvor er det mærkeligt, jeg begriber ikke et kuk. Nej. Hvor er det, du tager på vej? Hvor er det mærkeligt? Hvad er en bøf uden døg? Jo, det skal jeg sige dig, det er næsten det samme. Det samme som hvad? Som at stå nøgen uden tøj. I hvor er det mærkeligt, men der er kun et at sige, det er spøj. Når jeg vil ud og vandre, hvad må jeg så gå? En tur. Og hvis man er mægtig Sony, hvad må man så tage? Et lur. Ja, og når jeg skal have min middag, hvad må jeg så æde? Alt. Det er svært at hitte ud af hvem og hvor og hvad. Åh, oh, nej. Der er den, der hutten, der har den, der hvad. Hvor er det mærkeligt. Spiser man søm, bliver der stær. Ja, de glor og stær. Og hvis en gade er opbrudt, står der et opslag med spæren. I hvor er det mærkeligt, men der er kun et at sige. Sådan er det. Hvad vil det være? Sådan er det. Nå ja. Sådan er det. Yeah.